Eller kan folk gide at sidde og høre på dig snakke? Du kan se på mig. Halløj, denne video, som du skal til at se, det er en video, som jeg har haft et soloprojekt på min skole, hvor jeg går på noget teaterlinje, hvor jeg skulle lave en teaterforestilling med at komme op på hesten igen, og hvor man skulle... Det var noget med, at det var okay med at fejle. Men bare bliv ved med at se. Hej og velkommen til Mad med Støttehjul. Hej og velkommen til Mad med Støttehjul. I dag vil jeg godt tænke mig at vise jer, hvordan du laver en simpel og dejlig ret derhjemme, som du næsten finder på hvert hjørne inde i København. Det er nemlig hotdogs. Men inden vi begynder, kunne jeg godt tænke mig at gå igennem ingredienserne, så lad os gang. Du skal bruge ristet løg, tomatketchup og selvfølgelig det klassiske agurkesalat. Du skal selvfølgelig også bruge pølsebrød og pølser. De er i gang med at blive tilberedt ude i køkkenet, så der vil jeg lige smutte ud. Fuck! Jeg har lige været og tjekke til pølserne og brødene. Jeg har givet dem måske lidt over tid, men det er lækkert, så bliver det sådan dejligt sådan sprød sådan. Jamen så som sagt, de fik en lille smule for meget. Det er okay, men det er jo ikke en fejl. Det er jo, hvordan man selv har lyst til at spise sin hotdog. Men det er fint. Som sagt, så har jeg mine tre favorit toppings på min hotdog. Så jeg vil egentlig bare begynde at konstruere min hotdog. Den knækkede. Det er gået en smule lidt fra hinanden, men det er okay. Så bliver den også lidt anderledes, end hvad man normalt vil få. Og så videre til pølsen. Jeg kan godt lide, at den måske er sådan lidt mere rød i den, hvor den er rigtig sådan dejlig sprød. Rigtig lækkert. Det er ristet løg. Og det er helt klart min favorit ristet løg. Det er fint nok. Det er fint nok. Så kommer der også, så dufter også sådan dejligt af ristet løg. Det er rigtig lækkert. Tomatketchup. Og så er der den her ting. Hvordan den gør. Der kom lidt meget ud, end hvad jeg faktisk havde regnet med. Men det er fint. Nu skal jeg lige se, om der kommer så meget ud, som der gør. Skal gøre det stadig. Der er rigtig meget ketchup. Og lidt syltet agurker på. Meget hårdt blå. Nej. Så vi starter sådan lidt med at bare tage det hele i. Fordi det er rigtig lækkert. Super lækkert. Det der er til nu, det er, at man sådan set bare skal smage på den. Bare spis. Altså, den er super lækker, og den er meget dejlig. Er den god? Nej, det er sådan sprødt. Tak fordi I så med. Den her omgang af Mad med Støttehjul. Lav den her dejlige ret, fordi den er simpelthen så dejlig. Og den er meget fancy. Hov. Men det er okay. Hej hej! You wanna be on top? Og en ting, som I også skal huske, syltede agurker, det er så godt for dine øjne. Det gør et eller andet sådan, dejligt og lækkert.